Hej alle sammen. Lille ferietips her, midt inde i skoven, siden af campingpladsen. Der ligger sådan en sjov lille ting, man kan gå på her. Den giver lyde, når man går på den. Jeg skal både koncentrere mig om at gå på den. Det er ikke sikkert, at jeg får lyde af den, men det bliver lidt sjovt det her. Og så er der sådan en cirkel, man kan gå rundt i her. Og det er jo rigtig sjovt for os, for børnene og barnlige sjæle. Jeg prøver simpelthen at holde balancen. Hvis man kan høre det, ikke man kan høre det. Men det giver sådan en hul lyd. Jeg prøver at holde balancen, hvis jeg filmer her. Det er lidt svært. Det lykkes nogenlunde. Men som sagt, den ligger inde i skoven. Ikke så langt fra campingpladsen. Og jeg vil sige sådan her, vi har lige været forbi nede ved søen hernede og få en is. Jeg lagde et billede ud lige før på min Instagram. Det er lidt sjovt det her, men det fungerer forhåbentlig. Men det var sådan et lille ferietips. Jeg lover at lægge noget ud, der ikke koster så mange penge. Men det her, det må da siges at være noget, som hele familien kan prøve i hvert fald. Et lille ferietips her for mig. Jeg prøver lige at vise, hvordan den går rundt her. Så det er lidt sjovt, de har lagt sådan ting ud i skov, man kan prøve. Uden man skal kaste en formue efter det. Et lille tip for mig. Kan I have en god sommerferie? Hej.